med lidt spyt på sin tommeltot. Tørt mor, mit ansigt er for snot. Snot er vrel, fordi jeg vil fortælle om en ponyhest, jeg lige har set. En ponyhest, der leger med en dreng, men de gamle fatter ingenting. Det eneste de gamle var kommet for at se, hvor Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. Vi trak videre med strømmen som et bitte fnug støv. Det eneste jeg kunne se var voksen bukserøv. Så blev jeg løftet op mod himlens tag, op på fars skulder på en sommerdag. Der var strive markiser, så langt jeg kunne se, og søndags tøj med rigtig mandfolk i. En mand stod og råbte, kom og giv en skærv, når borgmesteren løfter de 7 små dværg. Eller døvstum Connie, der forsøger at danse til Paul Dissing, der forsøger at synge imens vi venter på Tivolis hovedattraktion. Tårnspringer Thomsen fra Tostrup, ja. Der var folk helt fra Sæby og Aalborg af. Vi stod og måbede med nakken lagt tilbage. Trykket til jorden af det vanvittige syn af Tårnspringer-mesten højt over byen. 1000 års stilhed, endelig lette, der blev fuldstændig stille, da en højtaler skrattede. Damer og herrer i den her bitte by, er I klar til en mand af verdensry? Om et øjeblik vil han begynde at kravle op for at springe ud fra mastens top. Oven i købet verdens eneste mand, der kan nøjes med at lande i en bitte spand vand. 30 meter ned uden sikkerhedsnet, for jer sætter han sit liv på et bræt. I 3 dage har han pur nægtet at springe, simpelthen på grund af for kraftig vind. Ja, Gud er farligt, næsten uforsvarligt. Vi må have fuldstændig ro. Vi må have fuldstændig ro. Tag nu godt imod Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. I det samme kom han ud af sit skur, som et sjældent dyr kommer ud af sit bur. Og sammen med ham kom en bitte fe mand, der virkede nervøs, som var det ham, der skulle springe. Det var svært at høre, hvad den bitte mand sagde, men jeg tror, jeg vil spørge ham, hvis jeg ser ham en dag. Tårnspringer Thomsen virkede nærmest lidt skræmt. Den bitte fe mand virkede også beklemt. De peger på flaget i mastens top. Folk begyndte at råbe, kom nu hop. Et flertal, der kræver, er umuligt at stoppe, så Tårnspringer Thomsen begyndte at kravle op. Han hed faktisk Jamie Son, men det var der ingen, der kunne sige derfra, hvor jeg kom. Det var fuldstændig lige mig, hvad han hed. Det eneste vi ville se var en mand, der faldt ned. Vi kaldte ham Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. Tårnspringer Thomsen fra Tostrup, ja. Uover hav var himlen sort. Tårnspringer Thomsen stod ved Himmerigs port. Som engang en håndværker på sit kors, stod han stille lidt med armen spredt ud på tværs. Som engang en håndværker i Palæstina, var han halvvejs en helt, halvvejs noget man kunne grine af. Så var der en, der viskede, nu springer han vis. Mor rette lidt på den gamles slips. Så holdt hun ved med at åbne munden. Jeg så hun tog fat i den gamles hånd. Hendes knor blev vige i det hun fik fat, og han løsnede på slipset hun lige havde sat. For i det samme fra toppen af sin 30 meter mads sprang Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. Vi så ham flyve som en udstrækt pil, skudt ud af himlen som et Vilhelm til. Han voksede i os, jo mere han faldt, men halvvejs ned var der noget, der gik galt. Han baskede med armen, som om han fortrød, mens han nærmede sig jorden med en hvislende ly. Han landede i bassinet, som han skulle, men han ramte os jorden, så den runger endnu. Og der remmer en kirke, ringe solen ned, omfavne himlen det sidste skrig for Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. En stilhed jeg mindes fra før jeg blev født, så stille som de bønner han aldrig fik bedt. Ham der solgte pølser fik sig banevej, en tyk bitte mand i net under trøje. Vi så ham dykke ned i det bitte bassin, og da han langt om lægen kom op igen, bar han i favnen den livløse bylde Tårnspringer Thomsen fra Tostrup.
Så skræt en højtaler med en besked. Damer og herrer i den her bitte by, må vi bede om et bifald som aldrig før. Men der var ingen der klappe, ikke så vidt jeg kunne høre. Og nu var det hele for længst forbi. Altså bagklog kan man selvfølgelig sige, at en mand der som ham sprang i skæbnes vold mere end nogen har fortjent sit bifald. Og så alligevel den eneste, der helt sikkert ingenting kunne høre, var Tornspringer Thomsen fra Taastrup. Han hed faktisk Jamie Son, men det var der ingen, der kunne sige derfra, hvor jeg kom. Det var fuldstændig lige mig, hvad han hed. Det eneste vi ville se var en mand, der faldt ned. Vi kaldte ham Tornspringer Thomsen fra Taastrup. Der blev sagt, Poul Dissing skulle synge sæt mere. Jeg må lige have spurgt Poul, om han kan huske, hvad han gjorde. Snart poppe popcornmaskinen igen. En sort dag i business, men the show must go on. I avisens dækning den følgende dag var det ham, der solgte pølser, der var billeder af. Hans penge blev våde, da han prøvede på at ride Tornspringer Thomsen fra Taastrup, ja. Jeg redde mig en losing i stedet for en is, ved at sige, vi var udvalgt blandt tusindvis til at se en tårnspringer slå sig ihjel. Selvfølgelig noget lort, men han valgte det jo selv. Og hvem kan forstå, når man kun er en dreng? Der findes mennesker med en djævelstrang til at blive husket som mere end sin far, hvem så end hans far han var. Måske den første, der sprang ud en gang blandt Tornspringer Thomsen fra Taastrup. Ja. Flyv bitte fugl lige så tosset du vil. Det var det du fik dine vinger til. Vi andre må nøjes med at forstå. Vi blev sat på jorden for at kravle og gå. Vi skal fortsat slubre i lunken grød. Vi skal nøjes med at kratte for det daglige brød. Og at den slags krumspring skal gå galt, var vi mange her i byen, der godt kunne have fortalt, hvis vi ellers at få en chance for at snakke med Tornspringer Thomsen fra Taastrup. Med Tornspringer Thomsen fra Taastrup.